vi holder lige en pause i fysisk kantine, hvor man nok har den bedste udsigt over hele Aarhus. Jeg startede med at høre om det at være ingeniør, og så synes jeg, det lød så sygt sejt, at jeg tænkte, hvorfor vil alle ikke være ingeniør? Fordi det er den perfekte kombination af teoretisk og praktisk. Vi har vores forelæsninger, og vi går i laboratoriet. Vi har virkelig fået et godt socialt bånd til hinanden. Ja, altså totalt upartisk synes vi jo, at det er verdens bedste uddannelse.